Velkommen til den her uges Aktier med Friis, hvor vi prøver som altid lige at kigge lidt tilbage på ugen, og what a week. Vi vidste jo godt, at den ville blive ret afgørende den her uge med nogle af tech-giganterne, så det skal vi nok komme ind på, også lidt af de andre signaler, og hvad vi prøver at lære af, vel ikke så meget af alting, fordi det er lidt flagrende lige nu, men vi kan da prøve at trække nogle store tråde igennem den her uge, og selvfølgelig også prøve at svare på spørgsmål. Mere end velkommen til at sende mænd ned i bunden. Der er kommet et par stykker ind. Så må vi se, om jeg kan svare på det. Og jeg tror, en af overskrifterne, det var, at vi var gået i gang med et show me, don't tell me-marked. Og det kom jo især efter, hvad nu det hedder, især efter Alphabet. Men lad os starte med makroen lidt. Ikke? Og det er druknet. Tysklands PMI-tal lige over 50 positive overraskelse. Du ved, så er der måske lidt omkring den her potentielle green shoots opsving i europæisk økonomi, især inden for industri. I hvert fald, hvis vi kigger på PMI-tallene. Det var dog ikke, at industridelen var nu nok ikke så stærk, men jeg skal nok komme ind på, når jeg samler op på det. Hvis man er fuld lidt på det, så er jeg jo ved at bevæge mig mere mod den sektor og prøve at købe mig ind i den. Så du ved, det var sådan et checkmark for mig, og derfor synes jeg, at den druknede lidt. Store problem i den her uge var jo og en panikskaber, måske oven i et Alphabet, eller undskyld, oven i et meta-regnskab, det var jo det her USB BNP-tal. Selvfølgelig er det bagudskuende, men vi fik nogle signaler fra det, ikke? Jeg hørte for første gang, at stagflation blev tilbage. Nu er vi gået fra, at vi har no landing og har styr over inflationen i starten af året, og det har vi jo alle sammen set på vores portefølje, hvor dejligt det var, til stagflation. Det var første gang i lang tid, jeg hørte om den, ikke? Fordi lav vækst kom ud. Som vi siger, 1,6, ventede 2,5. Og så var der PCE-inflation dernede, personal consumption income, kom ud højere end ventet, det vil sige, at inflationen var accelererende. Jeg tror, folk de bliver lidt forvirrede, for vi får også PCE-tal dag, men det er kvartal over kvartal, og jeg skal nok komme ind på nogle ting med kvaliteter. Så det her, det sendte jo markedet tailspin i går, 2% ned cirka. Ikke? Så begyndte man at dykke lidt ned bag tallene. Og så viste det sig, at det var eksporten og lagernedbringelser. Og det er virkelig overraskende. Jeg havde været helt sikker på, at lager var begyndt at blive bragt op. Altså, at vi skulle bygge lager på med du kan ligesom sige, de green shoots, vi havde set i økonomien. Men tog man de to ting ud, og det ved jeg godt, nu sidder vi og piller nitty-pitty, og det kan man ikke i hovedtal og så videre. Det kan vi godt her. Altså, det var USA's eksport, og nu kommer der nok sikkert nogle analyser de kommende dage, men det kan sagtens være Boeing jo. Som ikke rigtig kan levere fly, uden at hjulene falder af, og så videre. Men vi må ligesom se der, men det var jo især lagernedbringelse. Og det er virkelig, virkelig overraskende. Jeg skal nok komme lidt ind på, vi har også senere i dag kigger lidt på transportsektoren. DSV er jo ude og skuffe i den her uge. Begynder vi at få forklaringen her. Vi har haft Old Dominion, vi har haft JB Hunt, som holdt mig væk fra at købe mig ind DSV lidt over. Altså, jeg troede måske, at de her supply chain. Men det er de to ting. Og da markedet ligesom begyndte at opfatte det, jamen, så havde vi jo kun inflationsproblemet tilbage. Og det bliver vi meget klogere på i dag, når vi skal se de her tal for marts. Fordi sådan nogle kvartalstal aggregeret var især influeret af stigende omkostninger til finansielle sektorer. Hvorfor det? Vores aktier er stigende værdi. Vi betaler flere gebyrer for at handle med at holde dem. Så der er sådan en masse ting. Så i dag er noget, der tyder på, at den kan blive varm. Ikke? Så vi skal nok lige passe på med at blive alt for positiv, men man kan sige i hvert fald sige, at rentemarkedet, det ligger meget, meget aggressivt, indtil vi igen skal have en inflationsrapport, som bliver den her, og PCE, det er jo det her, vi kalder Feds foretrukne. Nu tror jeg ikke, der er noget, der er Feds foretrukne, men det. Så det får vi jo senere i dag, så vi bliver klogere. Men fair enough, lavere vækst, højere inflation, der skulle tages, du ved, er aktiemarkedet reageret voldsomt til at starte på, er naturligt det mere negative scenarie, du ved, at vi er begyndt at erkende, at inflationen falder ikke bare på plads sammen med en økonomi, der vokser. Godt, det er vi ved at prise ind i rentemarkedet. Vi har fået lidt skud og mudder på aktiemarkedet, men vækstdelen skal vi stadig holde fast i, og det kunne vi egentlig godt i går. Hvorfor rettede markedet sig? Jamen, markedet gik helt amok i går, altså faldt 2% cirka intradag, ikke? Altså da det var mest negativt. Ikke? Det var da den 2-årige yield spikede op over 5. Og trække resten af aktiemarkedet med sig. Men den endte der ikke. Og det er nok, fordi vi afventer PCE-tallene i dag. Og derfor kan vi ligesom forklare, hvorfor vi ikke reagerer med negativt. Men vi skulle reagere negativt i går, indtil vi fik aftermarkedsregnskaber osv. Fordi det mere negative risikoscenarie, det begynder at være der. Og jeg skal nok komme ind på, når vi samler op dernede. Du ved, hvordan
verden måske ser ud. BUJ, jamen altså, gør heller ikke noget. Kan ikke være aggressiv. Og mit tema på det her, kan vi lære noget på ECB? ECB kan ikke løbe for langt foran Fed. Altså, du ved, BUJ er nødt til at afvente, hvad Fed og de her PCE-tal. Men altså, just dollarstyrkelsen, det er bare ikke godt. Den skaber ravage ud. Den her uge er den heldigvis lagt relativt flad, men den skaber ravage ud af aktiemarkedet, hvis den bliver altså styrket på det her. Og hvor ligger? Jeg skal nok... Men de store signaler fik vi selvfølgelig fra tech-regnskaberne den her uge. Vi startede jo så med Meta, hvor man ligesom kan sige, jeg skal investere mere. No shit, Sherlock. Altså, du ved, det er de i gang med på AI. De er så også stadigvæk i gang i deres virtual lab, så vi skal lige passe på med overfortøj. Det var første tegn, vi fik på noget af det, som jeg frygtede gående ind i den her uge, men jo som det blev afvist af Microsoft og Alphabet dagen efter. Nemlig, at nu begynder vi altså at vil se afkast på de her AI-investeringer. Vi er gået fra, du ved, bare en boom, alt kan købes. Så var det chipgiganterne, for nu forstod vi godt, at man var i gang med at bygge kapacitet op, men man var ikke begyndt at monetarise. Man begyndte ikke at skabe forretning på den her del. Og den bliver ikke ved med at gå, fordi at vi var jo i gang med the year of efficiency, vi var i gang med en god topline vækst på det store, men de skal også spare på omkostninger. Så det blev Meta ramt af. Og de er nok begyndt at kræve noget afkastkrav, men heldigvis så kunne Microsoft jo især vise, at de var begyndt, deres cloud-division var begyndt at vokse kraftigt på AI, og de holdt nogenlunde styr på omkostninger, men skal også investere mere. Men det var okay. Og så havde vi Alphabet, som folk nok overfortolker lidt, det er bare et bumstærkt reklamemarked i deres search-funktion. Forbrugeren har det godt, ergo, der bliver jagtet forbrugeren, ikke, for at få noget omsætning ind. Men også i deres cloud-division. Så de laver investeringer, også store investeringer, men de er afklaret. Så hvorfor snakker jeg så meget om det, omkring det her? Det er jo fordi, at vi skal finde ud af, om AI-bølgen, om vi stadigvæk kan tage lederskab i de her store. Meta sagde, at det kunne vi nok ikke, i hvert fald første gang. Så et, jeg tror ikke, vi kan dræbe AI-bølgen efter det her. Der er nogen, der er begyndt at monetarise på det, og det er dem, vi skal se. Det er de store hyperscalers. Først, så er det Nvidia. Hyperscalers skal købe de her ting. Så er det hyperscalers, altså dem, der har en cloud-division, hvor alle de her calculations, de ligger inde i. Vi måske ikke rigtig begyndt at se det på produktsiden nu, delvis med Copilot hos Microsoft, det ved vi jo godt, det er det første, der bliver udrullet. Så de der hyperscalers, de begynder at skal se datamængderne, og dermed den forretning vokse. Checkmark. Men altså, vi er ikke der endnu, hvor vi bare skal købe alt AI, fordi at vi i begyndelsen fasen af det, men vi fik et lille checkmark. Aktiekursreaktionerne i Meta versus Alphabet og Microsoft. Jamen Microsoft, godt og lidt opad, godt, den havde også lagt nogenlunde stabil. Alphabet har været en case, som ingen kunne lide, har ikke performet nogenlunde, men har været en case, som ingen kan lide, og så laver de sådan en regnskab her, check. Meta har været, den alle har jagtet på historien omkring, at de bør kunne udnytte det her AI rigtig, rigtig, rigtig stærkt. Og det manglede de faktisk at vise en lille bitte smule af regnskab. Blændende regnskab, dreven af, at man ikke... Nok til, at man lige, altså forklaringen var ikke, at de var begyndt at tjene penge på deres AI, mere at vi har et stærkt reklamemarked, og dermed de store investeringer træk ned. Men det har jo været darling og jagt den her, og derfor skulle den lidt ned. Alphabet har folk hadet, derfor skulle den lidt op. Så vi skal ikke overfortolke på de her ting. Hvad siger jeg bare her? AI-bølgen godt kører videre, men den er igen ikke længere som i 2023. Alt, der bare har AI sit navn, og det her siger, investorerne vil se det her virke, og det virker hos den her. Det var derfor, altså jeg blev altid spurgt, hvad er min eksponering mod AI? Det er Microsoft og Amazon. Og Amazon mangler vi jo at se, men det bliver nok et stærkt reklamemarked, som de går meget stærkt på. Deres cloud-division accelererer nok en lille smule. Forbrugeren har den nogenlunde, så vi har nok en rimelig e-handels vækst. Og nu begynder de at kunne udnytte de her store investeringer, de lavede tidligere. Det har også kørt godt, men lad os nu se, hvad de kommer med på regnskabet. Og det er min sikre bet på de her ting. Alphabet har jeg jo været lidt bange for, og jeg har jo godt vidst, at man ikke ser, at AI-agenter skal overtage for søgefunktionen. Derimod har de jo enhanced deres søgefunktion. Vi er jo stadigvæk i et for tidligt step til, at jeg sidder og har en personlig AI-agent, der laver min søgefunktion og fjerner forretningen fra dem af. Så altså, UB's lange udbetalinger, har styr deres omkostninger, investeringer osv., aktien skal arbejde, men det fjerner ikke min langsigtede case, og jeg har jo hele tiden vidst, at den case, der eventuelt kan blive negativt, at det er det, der overtager søgning frem for deres
frem for deres fuldstændig cash cow, 90% af værdien skabes over i deres search engine. Det er stadig ikke usikker på. Men jeg vidste jo godt, at jeg ikke skulle se det, og dermed kan man ligesom sige, den har jeg taget fejl på, eller jeg har ikke taget fejl på den, jeg har bare ikke været investeret i den på grund af den langsigtede, og den skal aktiemarkedet nok jagte nu. Jeg mener stadigvæk, at jeg er ikke sikker på, at jeg kan placere deres forretning på den linje i verden på de næste 5 år. Jeg skal nok vinde den, fordi de er et af verdens bedste AI-selskaber, men de er nødt til at brænde deres egen forretning ned. Men det er ingen tegn endnu. En anden ting, vi har fået den her uge, det er sådan ligesom transportselskaber, ikke? Vi har fået DSV, vi fik Old Dominion ud, og vi lige når Mærsk dem, det kan vi altid lige tage ved siden af. Skuffende. Og det skal jo forklares her. Jeg tror alle sammen, vi havde regnet med, at den stærkere BNP-vækst ville have sørget for, at de her transportselskaber havde noget mere at transportere. Men det er klart, hvis vi er i gang med at lære nedbringe stadigvæk, og det er eksporten ud af USA, der faktisk trækker ned, som er en ret stor vækstmotor, så begynder vi måske at få forklaringerne. Men vi er så nok måske også overfortolket lidt på, hvor negativt vi har tolket de her første kvartalsregnskaber. Og det er klart, at DSV, hvis vi ligesom kan tage den, og hvis de har haft et svære marked, vi havde regnet med at kigge ind i, sådan rent volumenmæssigt, jamen så har de jagtet mere, fordi de skal ikke tage markedsandel endnu, og det er det, vi ser hos de store transportgiganter, og dermed begynder deres margin at falde. Og det har vi måske tænkt op i hovederne, at Q1 var vel egentlig bedre vækstmæssigt, så det burde vel ikke være sådan, men det er det muligvis, fordi at du ved, at de dele af økonomien, som nok viser sig at skuffe os, er jo det, som de er rigtig, rigtig tunge på. Så jeg tror lige, vi er nødt til at lade være med at counte dem ud, og at væksten ikke er stærk, bare fordi de har været det. Det var det, jeg har været en lille bitte smule bekymret om. Ligesom se på VIX, det var også et af de her temaer, jeg tog op sidste uge, som måske kunne være, du ved, efter en katastrofal uge, hvor vi var nået 20 på VIX. Ikke? Det kunne måske tage brøden af det, hvis vi fik leveret på regnskaberne. Og det ser jo sådan ud, men altså, nu er vi tilbage igen i 15. Stadigvæk på nogle markeder, der er lidt nervøse. Så altså, don't be a hero out there lige nu. Fordi vi får blandede signaler lige nu. Vi har fået M&A, verdens største minefusion er ved at ske. Ikke? Og det fortæller jo noget om miljøet, når bestyrelser begynder på sådan nogle ting. Ikke? Vi havde også mineaktien ud på sidste gang og sagde, at det kunne nok egentlig være en god idé. Der kommer nok mange på kår og så videre. Nu har du der nogen, der spurgt mig, så er det nok ligegyldigt, hvad jeg synes. Men når bestyrelserne i de her bestyrelseslokaler begynder at mene, at der skal store M&A-transaktioner til derude og skabe verdens... Er det ikke verdens største mining? Er det i hvert fald verdens største fusion derindenfor mellem Anglo og det der? Så er der godt IPO, vi har haft i Bota, og vi har også lige Rubrix i går. Vi har faktisk haft en masse succesfulde IPOs. Så det er pil opad for aktiemarkedet. Regnskaber stærke. US dollar styrke, den skaber ravage. Og jo tegn på et eller andet, der er forkert i markedet. Vækst versus inflation. Jamen, der er ingen tvivl om, at vi startede over med at have både vækstdelen og inflationsdelen, altså renterne skal ned, på trods af, at vi skal have en høj vækst. Vi er tilbage på vækst i min optik, og det mener jeg stadigvæk. Det er der slet ikke længere nogen tvivl om. Og hvorfor har aktiemarkedet så ikke død på det her? Det er fordi, at der stadigvæk ikke er en eneste, der i deres forventninger ligger en rentestigning ind. Kommer vi derhen til, så ser aktiemarkedet dø. Og der er vi nok et stykke fra endnu, men... Nu er vi jo på december, som det, som man regner med, og en rentesænkning i USA, 50% i september, lige kommet under 50% i december, det er fordi, man nu siger, at hvis man skal have den sikre, så er det ude i december, når man måler de her ting. Juni og juli er stort set nede under de sandsynligheder. Vi er stadigvæk ikke der, hvor vi har taget en rentesænkning. Renter har gjort ondt på vores valuation, renter har skabt gravage i markedet, renter har skabt just dollarstyrkelse. Men al inflation, alt har fortalt os, at verden falder ikke bare på plads. Det kan godt være, at vi vækster højt, men så får vi ikke renterne ned. Så derfor vækstdelen af aktiemarkedet er, eller vækstdelen af casen. Jeg bliver mere, altså, der er flere og flere tegn på, at jeg har ret i, at jeg skal bevæge mig mod at investere i den del. Ja, så har vi lige nogle tech og så videre, som vi altid kalder rentefølsom og så videre. Men jeg tror, at det faktisk det er mere, det er mere enkelt aktiecases, at man skal se derpå, at det er ikke boatslift, eller alle både bliver løftet med op af renteforventninger. Nu er det show me, don't tell me markeder. Og dem, der shower jo, de skal nok klare sig i det her rentemiljø. Men andre gør ikke, så mere mod vækst. Bare sige, at der er jo ikke nogen klare svar, fordi
så får vi sådan en BNP-tal, der gør, at vi skal tage et større udfaldsrum, et risikoscenarie for det, for at væksten heller ikke skal være der. Men jeg synes, vi kunne pille nogle af de her ting ud. Så vækstdelen, stadigvæk et aktiemarked, det står kun på én ben. Det er mere risikofyldt nu, end det var for årets start af. Har muligvis nok i væksten, fordi vi er midt i en regnsæson, der egentlig leverer relativt stærkt. Og vi kunne pille de negative elementer ud af den der BNP-rapport. Men inflationen, tror jeg efterhånden, at altså, vi skal i hvert fald have nogle tal, før der er en eller anden, der skal begynde at overbevise mig om igen det. Og hvorfor er aktiemarkedet ikke død endnu? Ej, men lyt til første gang, at der er en, at du ved, at markedet begynder at pege i retning af, at de vil prise en renteforøgelse ind. Så overlever vi ikke mere det her. Men vi kan nok godt overleve andre inflationsspøgelset, så længe væksten er hvor den skal være. Men det skal den også komme, og det er jo noget, vi formoder. Og derfor, det er der, man skal bevæge sig hen af, hvis man, i min optik, hvis man skal have afkasten. Det må være der, afkastene de kommer til at ligge, når det er det, der bliver temaet. Om det så kommer til at ske, men så må vi i hvert fald begynde at bevæge sig hen af og teste, om det sker. Og jeg har vi formoder om, at aktiemarkedet altid bevæger sig før, at noget er sket. Jamen, så må det jo være den bevægelse, man ligesom skal ligge på. Mærsk i dag, er det et tegn på det? Nej, det er det ikke. Vi har bare fået nogle stærke fragt- og rateindeks ud, men vi har senere i dag, der ligger vi ud på hele transportsektoren i en video, vi som gennemgår DSV Norden og kigger lidt frem mod de kommende tankskibe, regnskaber og Mærsk. Og alle lige nu ligger og spekulerer ind i en opjustering i Mærsk. Jeg ligger også selvmænd i millionærklubben og venter på det, men det er ikke det. Og det er jo simpelthen, fordi det scenarie, de tegnede ind, hvor alt skulle være væk i første kvartal af de kraftige rettefølelser, som det lå i bunden af deres guidance-intervallet, som jo fuldstændig fik dræbt markedet på nogen optimisme i den aktie. Det ser altså ikke ud til at spille sig ud. Jeg tror ikke på, at de kommer ud for mange. Jeg tror, at de indsnæver det. Men nå, det kan man se på en video, vi lægger ud omkring transportsektoren i dag. Så hvad har vi lært? Jamen, en anden sådan, du ved, floskel, som jeg lige vil sige, men jeg tror, man må godt tænke over den, at vi har ikke et aktiemarked nu, vi har et marked af aktier. Det vil sige, at enkeltcasene bliver vigtigere nu. Valuation bliver vigtigere. Og jeg tror, at det er vækstdelen, man skal kigge efter, som den, der driver eventuelle aktier op, og dermed, hvad man skal handle. Ikke? Og det er det, som jeg har snakket om på et stykke tid. Jeg begynder at gå lidt mere mod industri, jeg begynder at gå lidt mere ud af teknologi, og begynder at lave den her bevægelse. Jeg synes, der er ikke noget, der har brudt det billede, som jeg synes, jeg har set i den seneste måneds tid. Og derfor må man godt tænke sådan også lidt i sine investeringer, og måske i sine rebalanceringer af sin portefølje. Jeg synes, endnu en uge, jeg ved godt, jeg er sikkert også leder efter det, fordi det er min holdning, men jeg synes altså, vi får tegnene. Og så det her sidste floskel, det er, at jeg tror, det er slut med, du ved, all boats being lifted by higher tides, altså med højere. Man er nødt til at gøre sit hjemmearbejde en lille smule. Det er selvfølgelig altid skidt, hvis man ikke gider bruge alt for meget tid på investering. Yes, jamen lad os se lidt på spørgsmålene. Yes, hvordan ser du på selskabet Per Arslev? Kunne det være en af de mere sikre steder den kommende mindre nedtur, hvis den skulle komme ud fra, at de allerede har mange indkommende ordre? Femern, fjernvarme og rail. Jamen altså, ja, det er nok et ret godt sted. Det betyder også, at det er en lidt mere kedelig aktie, fordi det er jo en af de her entreprenører, der kan finde ud af at faktisk risikostyre, ikke? og derfor er den også sådan lidt flad, ikke? Men altså, du ved, jeg kiggede lige på den, sådan rent valuation-mæssigt, jeg tror, man kan se nu her, og den er jo rigtig dejlig billig. Den har også altid været, fordi entreprenører har jo det her med at have ret stor udsving i deres indtjening. Og ikke noget, der skræmmer en på værdiansættelsen på den her. Og jeg tror sådan set, at spørgeren her har ret i sin observation, at det er en ret stabil aktie, du ved, uanset industribyggeri. Og det er jo en aktie, der ikke rigtig gør noget, og det er jo så, det kan både være likviditet, det kan være, at du ved, når man ikke laver de fantastiske historier, så er der ikke nogen, der opdager en, men det betyder jo ikke, at man ikke kan ligge med det. Det er jo det, der er givet, hvis man er lidt mindre, investerer i mindre aktier, så det er jo det, der, det er jo det, der kan give dig nogle rigtige afkast. Ikke? Og så, jeg har bare lige taget den med, og den er rigtig svær at sige.
Det er jo MT Højgaard, som er eksploderet. Det er jo fordi, de har fået solgt alle deres dele fra som typehus og sådan nogle ting. Og nu får koncentreret sig ind og begynder at fortælle en positiv historie. Du ved, tog jeg grafen lidt længere tilbage, så er det jo en stor nedtur og en optur, ikke? Hvordan, hvor PR-slæf ligger lidt mere. Så hvis man er til den type af investering, så tror jeg da faktisk, at det er et eller andet sted, hvor måske sker der ikke noget. Men hvad nu det hedder? Men du får i hvert fald en god valuation. Og en gang imellem kan det jo lige pludselig skinne igennem, og at der kan komme noget interesse ind i sådan en type af aktier, byggeriet begynder at gå bedre, og der begynder måske at komme lidt mere ekstra kul på dem, selvom de har ligger lidt mere stabilt. Så absolut, ja, jeg kan godt se casen, som skriveren her skriver. Man skal bare være opmærksom på, at det har altid været kendt for at være sådan en type af aktier, og dermed... Ja, jeg vil ikke sige lidt kedeligt, så er der likviditeten. Jeg tror ikke, der er meget free float, og derfor handler den også lidt billigere. Ikke? Men det er i hvert fald ikke noget skidt sted at forsøge, vil jeg skyde på. Har ingen holdning til svenske Mildef Group. Jeg har hørt den nævnt som en del af hvad nu det hedder, af lidt defense. Ikke? Så vidt jeg forstår, så laver de sådan noget PC'er til militær og, sådan noget, altså, og router. Altså, så skal have den der helt ultimative sikkerhed, ikke? Og det lyder da som et spændende sted at være ind. Det er jo dem, vi leder efter lige nu, ikke? Og den handler jo så højt, men man kan jo også se på vækstkurven her på, at PE går fra 30 ned mod 15 bare inden for 2 år, ikke? Altså, du ved, og nu har vi kun til 26 estimater, men der er noget, der tyder på, at vi alle sammen skal ud og investere i det her, så skal militæret nok også investere i det her. Så det er da en god mulighed. Jeg har hørt om den i den her kategori. Jeg kender den ikke. Jeg kender ikke, om casen er stærk, jeg kender ikke, om deres produkter bliver solgt. Det ser ud som om, at der i hvert fald er noget acceleration allerede i deres omsætning i år, så det understøtter det. En valuation er høj i forhold til militærindustrien, men hvis de er lidt over i teknologisiden, er den måske ikke så høj. Og hvis analytikerne har ret, jamen så er der i hvert fald en kraftig faldende pris fremad, og hvis det ligesom går i markedet, og man så kan sige, jamen den burde jo nok handle højere, ikke? Når den har sådan en vækstrate, så de behøver ikke at droppe tilbage til 15 i 2026, men måske kan ligge lidt højere, men så kunne der godt være nogle afkast der, men altså... En holdning? Nej, men måske ikke nogen sindssyge dårlige idé, hvis man er inden for militær. I forbindelse med stor vægt inden for bandet AI, har jeg set mig frem til, at der skal blive store mængde datacentraler. Fuldstændig korrekt. Her fandt jeg Primo 24 Vertiv Holding. Ja, Vertiv Holding. Ja, jeg hørte først om den for en måneds tid siden. Det er 88% i år, det er 600% siden årets start. De laver aktiv cooling, og jo mere vi laver GPU-datacentre, som jo er det, der er AI, og det er det, der skal bygges, jo tættere bliver de pakket. Det er jo det, der er med GPU'erne frem for CPU'erne. Og det kræver, at der både vandkøling og aktiv cooling ind, som skal styres rigtig godt. Og det laver de her, og man er jo også allerede begyndt at kunne se det på deres omsætningsvækst. Så kiggede jeg også lige lidt på prissætningen på aktien, ikke? Altså, du ved... I hvilken del af cyklen er vi her? Og så hørte vi fra Microsoft, Meta og dem her, at der er stærke investeringer i de kommende år. Så jeg tror også, spørgeren her, han spørger, han har opdaget den og muligvis købt den. Er man for sent inden her? Lige en tat måske på den korte bane. Hvis der kun er 1 år mere, eller 2 år mere af de her massive datacentrale opbygninger på den korte bane, før vi igen når et mere normaliseret niveau. Men vi skal nok ikke være bange for den med Meta og Microsoft og Alphabets meldinger, og får det nok også for Amazon og alle andre, at de massivt stadigvæk øger deres CapEx-investeringer næste år. Så han spørger, om jeg kender andre, og det var Vertiv, jeg var stødt på og begyndte at kigge på, og quick lige klar valuation, tror det er en PE 76 indeværende år, men med jo selvfølgelig med kraftig faldende, fordi de vokser rigtig meget, men inden for det her. Og mit svar er nej. Jeg prøver også at lede efter det her, fordi at selv Zuckerberg begyndte at snakke om, at vi skal have energi. Og det er, at Vertiv laver både aktiv cooling og strømstyring. Men energidelen. Og der faldt jeg over den her ALTCC en SPAC. Wow, nej tak. Sam Altman, okay, handler over de $10, man har liggende i en SPAC, altså man betaler mere end de penge, der bare ligger, du ved, hvis det ikke bliver til noget med noget fusion eller noget. Men han er sådan set sat til at fusionere med et selskab, som hedder OKU, som laver små decentrale atomkraftværker mellem 15 og 50 gigawatt. Og problemet er, at datacenter, de forligger faktisk inde i,
Ja, et bælte ind i USA, men de ligger et godt stykke væk fra kysterne af, hvor det er havvind, der ligesom skal drive tingene. Så de ligger faktisk og har et enormt stort energibehov, og derfor at Facebook og, som jeg står, Zuckerberg begyndte at overveje, hvad de skulle lave af energiinvesteringer for at drive de her ting. Nu er det en tidlig fase. De er i gang med, ikke har ikke bygget nogen, men det bygger jo sådan nogle standardmoduler, og det, i og med, at de er så små, de her atomkraftværk, så skulle de sådan set kunne ligge ude i baghaven, og skulle kølingen ryge, så er de så små og bygget sådan, at de bare gør det ud. Og der er bygget sådan et, du ved, der er bygget et søstest, så de kan ikke nedsmelte. De er ret billige at bygge, og de kan bruge brændsel fra nogle af de andre der. Så nu har I hørt omkring den her, jeg har for 5.000 kroner i den, du ved, jeg plejer at give dødning med hovedet fra 1 til 7, og det her det er 13. Og jeg har 5.000 kroner i den, ren pjat. Og kæft, hvor synes jeg, det er spændende. Men hvad er sandsynligheden? Fordi det, jeg skal prøve at gå ind og se det, det minder om sådan en gammeldags ladebygning, du ved, som er masser af, selvfølgelig lidt mere moderne med glas og sådan nogle træer udenom. Det fylder jo ingenting, og så har du, hvad der svarer til et par, 3, 4, 5 kæmpe vindmøller. Den skal du have liggende ude i din baghave. Så du ved, jeg giver det nok kun et par procent sandsynlighed for, at det her selskab, det lykkes. Men det er på vej på børsen via en SPAC, ALCCC. Så det der, jeg har købt det sidste. Dødende hovedet, 13 ud af en skala fra 1 til 7. 5.000 kroner er smidt i, bare fordi at jeg var ved at kede mig med mine investeringer, som har været lidt kedelige i år. Det eneste bud, jeg har ud over det her, på at spille lidt på det spil. Holdning til Paolo Alto. Jamen altså, du ved, jeg tror altid, jeg vender tilbage i cybersecurity, der ligger jeg via en ETF. Jeg synes, det er svært. Jeg synes, de har fået købt sig ind i ny teknologi inden for cybersecurity, og gået fra at være det der gammeldags selskab, multiplen. Lige lidt til den høje side, efter min mening. Så ved, jeg tror hver gang, at jeg får spørgsmål inden for cybersecurity, så siger jeg, at holdning, du skal være der indenfor. Skal du være det på enkelt selskabsniveau? Muligvis. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg kan finde ud af det, derfor køber jeg det via en ETF. Når Mærsk bliver splittet, er der teoretisk kurs på de to aktier? Jeg har ikke set den endnu. Det er jo det her med, at Switzer går jo fra i dag. Det kan også være noget, der trækker Mærsk op. Ikke? Det kan være, man spekulerer lidt. Jeg tror, det bliver et 10 milliarder dollars selskab, eller 10 milliarder dansk kroner selskab, lad være med at hænge mig op på det, i Switzer. Så i forhold til Mærsk totale værdisætning, bør det ikke kunne gøre det. Jeg har ikke set nogen teoretisk kurs endnu, men selvfølgelig bliver der stillet, ikke bare en teoretisk kurs, der bliver stillet en kurs, hvor du skattemæssigt skal bruge det her. Vi begynder at handle den 30. Tror jeg, og så vil vi jo se kurserne, og der vil jeg skyde på, at vi får stillet de her kurser. Om vi får det dagen inden, det er jeg lidt usikker på i den her proces. Men vi har lavet bag på en konvoluten, det skal ikke bruges nogen steder. Kigge på Switzer, ja, du ved, cirka 8-10 milliarder kroner selskab, så kan I selv regne tilbage. Ungefær i det der punkt der, så hvis man skal begynde selv at lave nogle beregninger med den teoretiske aktiekurs. Men jeg har ikke set nogen endnu, og der kommer mere end en teoretisk aktiekurs, så vi skal bruge de skattemæssige værdier, når de går på. Altså, hvad er der fragået i din Mærsk aktie, hvad er din oprindelige anskaffelse? Det ved jeg i hvert fald, der kommer nogle kurser ud, lige timingsmæssigt. Jeg ved ikke lige, hvornår det bliver fra i forhold til børs og ting. Men det er jo blevet godkendt her i dag, så den begynder jo at handle, og Mærsk aktien spiller en Mærsk og en Switzer aktie den 30. SAAB regnskab ser godt ud, bliver udmeldt godt imod blot for at blive solgt ned og gå i rødt. Har du mulighed for at se, at vi bliver præmieret for en oplistering lige nu? Er der ikke lidt negativ fokus på den høje værdisætning i defense? Altså, du ved, vi ved godt, der kommer gode regnskaber. Jeg synes, der er flere af de store, der har, altså nogle store huse, der har brugt den her optur til ligesom at gå ud og tage brøden lidt af den korte bane. Jeg har ikke kigget specifikt ind i den her, så det er en mulig forklaring. Der kan være andre. Jeg er ikke nok bekendt med den, fordi nogle gange så skal vi passe på med selv at tolke på regnskaberne.
Det er det der med de første overskrifter ud af aviserne, men analytikerne kigger på noget andet, og det ved jeg godt, hvad jeg skal kigge efter på alle danske selskaber. Men de svenske, så bliver jeg lige lidt lost. Jeg kan kun sådan lige have det overblik over, hvad det i realiteten er, man skal kigge efter regnskab på de danske, ikke de 900 svenske der, så jeg bliver der lige svarskyldig. Min teori, hvis jeg kommer rent fra hoften af, så er der ved at være lidt stille spørgsmålstegn ved det. Vi havde også i en aktie med Friis for 14 dage siden, hvor vi kiggede lidt på Goldman, som jo gik ud og pillede lidt ved det og kiggede på de her værdisætninger. Jeg synes jo, de var vanvittige. Men det er klart, at historisk handlede de lidt højt, og jeg synes, jeg har set to flere store huse gå ud og pille det ned fra at de var positive på den til de var negative generelt på sektoren. Og det kan være det, der er generel forklaring, ikke? Og det er jo de her kortsigtede trades, som store banker skal leve af, ikke? Fordi de skal have folk ind og ud for at tjene penge. Men der er i hvert fald en aktie med Friis, hvor vi har diskuteret lidt med de her vissætninger. Der kan også være et eller andet i regnskabet. Jeg så også kun lige hovedtallene. Jeg ved ikke præcis, hvad det er, man skal kigge efter. Om der er nogle andre parametre, der er nede under overfladen af det, som markedet kigger efter, ikke kun hovedlinjen og resultaterne. Yes, jamen jeg tror, det var spørgsmålene for den her gang. Må alle have en god weekend, og tak fordi man tog med på en fridag. Nå nej, det er det ikke mere.